Hej, jeg er lige ved at prøve at lave en test, om det kan lade sig gøre at skifte dæk på en bil, bare ved hjælp af dækjern og lidt andet. Så det vil jeg lige prøve at forsøge mig lidt på. Jeg har købt den her bil, og dækkene de er meget slidt. Specielt det ene fordæk. Det er helt slidt ned til, ja, næsten ned til blankslidt i, og ret dårligt. Og så har jeg købt nogle nye, brugte, næsten nye dæk på Facebook Marketplace. Man kan faktisk se her, at de har måske kørt 500 km, som jeg lige fik lidt billigt. Og dem vil jeg prøve selv. Jeg har lige prøvet at ringe tit på værkstedet, men der er ikke nogen, der lige har tid til at skifte dem. Så tænker jeg, så må jeg prøve med at gøre det selv. Så det vil jeg prøve at gå i gang med. Og det eneste, jeg egentlig tænker, at jeg skal bruge, det er nogle dækjern. Og så har jeg den her Himstad Gims her, som jeg bruger, som jeg har lavet, når jeg skifter dæk på motorcyklen. Der lige går op på loftet og trykker derop, så jeg kan få noget arm på, og jeg kan trykke dækkanten ned på dækket. Det er sådan set det, jeg nok måske frygter mest. Om jeg kan få trykket den her kant ind, og så komme til at få dækket af. Det er en forholdsvis... det er jo en stålfælge, så det hjælper lidt på det. Jeg godt kan være lidt voldsom med dækjernen, og det sker der ikke så meget ved. Og så er det en 195 55 16. Så det er heller ikke en lavprofil. Så det tænker jeg også, at det så gør det vil måske gøre det lidt nemmere. Og så når jeg skifter dæk på motorcykler, så har min broder anbefalet, i stedet for at bruge alle mulige opvaskemidler og alle mulige sæbe køb, så er det bedste det er faktisk at bruge silikone spray til at spraye på dækkanten for at få det til at glide lidt. Og det har jeg faktisk brugt på motorcykler lige siden at jeg fik det at vide af min broder. Det fungerer bare super godt. Det er bare i min som jeg har, så er det i hvert fald det bedste. Og det der, når ikke man skal bruge så meget, ikke gør det så tit, så gør det jo ikke noget, det lige koster lidt. Så ligger jeg lige. Det jeg så gør for at få dækkanten ned på fælgen, det er simpelthen, at jeg bruger den her momentstang her, løftestang, som lige har lige et lille hængsel hernede i bunden, og som så går op på loftet her på taget. Og så vil jeg prøve at nu gør det bare med en arm her. Det kan godt være, at jeg lige skal have begge arme på. Ja, det hjalp lige at sætte begge arme på. Og så er den faktisk... så knækker den faktisk ned. Og så skal jeg bare lige have den drejet. Det kan faktisk være, at jeg bare gør... Ja, jeg kan bare gøre det med foden her. Så er den faktisk løs. Så det var faktisk ret nemt at få den. Og så vender jeg bare dækket og gør det på den anden, det samme på den anden side. Så har jeg lige vendt dækket og prøver lige at se, hvor hårdt den sidder her. Den sidder lidt hårdt her. Jeg er nødt til at bruge begge hænder. Yes, så er dækkanten løsnet hele vejen rundt. Og det var faktisk ret nemt. Bare lige med den her lille stang her, momentstang. Og så er den lige klods på til lige at kunne trykke dækkanten ned. Og så vender jeg lige dækket, og så er jeg i gang med dækjern for dækket af. Yes, så er det bare i gang med dækjern. Jeg plejer som regel at starte på motorcykler. Jeg har gjort det en del på motorcykler, men der hvor ventilen er, det starter jeg med at gå på begge sider af den. Og så skal man så vippe den her dækket skal vippes ind. Og der er en mindre diameter inde i bunden af fælgen, for at man bedre kan få dækket ud over. Så er det sådan lige med at få den sådan lidt hen, sådan man kan langt. Se der kan jeg ikke. Der kan jeg ikke lige få. Der kommer jeg lidt for langt. Der. Easy peasy. Og så er det ellers bare at arbejde sig rundt med dækjernet indtil dækket er af der.
Så det prøver jeg lige at gøre. Yes, når du har fået dækkanten dækket ud over på den ene side, så hele vejen rundt, så skal man så have, fuldstændig ligesom på en cykel, så skal man så have dækket ud over den indvendige del af dækket, ud over den udvendige del af fælgen. Så det prøver jeg lige at gøre. Yes, så kom dækket af på den anden side også. Så egentlig overraskende lidt. Og princippet fuldstændig som at skifte dæk på en cykel. Og det kræver ikke ret meget mere end bare et par dækjern. Og lige sådan et stykke lidt specialværktøj der. Til lige at trykke dækkanten ind. Ud over det her. Og så derind. På alle fælge der er en mindre diameter i midten. Og det gør jo, at når man skal have dækket på, så får du, så kommer dækket, hvis du har dækket her ind og ligge, så kan du rykke dækket længere ud herover, så får du det ind over. Ja, så lige i princippet. Det er fuldstændig ligesom en cykel. Nu skal jeg bare have det dæk her på, og der vil jeg så bruge lidt det silikonespray. Også for ikke at skal mange kræfter til, for at ødelægge den. Skal jeg lige have fundet ud af, hvad vej den skal vende. Yes. Og så skal man sådan set bare have fælgen. Start med at lægge fælgen ovenover, og så få den ned over den første kant. Så det forsøger jeg lige, om jeg kan gøre. Yes. Så fik jeg dækket ind på den første kant. Og så lægger jeg dækket ned her. Og så skal jeg sådan set bare have dækket ned på den næste. Og der starter jeg igen her, hvor ventilen den er. Og egentlig bare lige står lidt på den. Så er man ligesom i gang og får den ned over. Og så vil jeg arbejde mig rundt med dækjernet til hele dækket er ned over fælgen. Og så vil jeg bruge noget spray her, silikonspray. Det gør en kæmpe forskel. Lige at det gider bare. Det er bare så meget nemmere, når jeg lige får lidt af det her silikone. Yes. Og så lige den sidste lille, der har jeg lige sådan en lille mindre dækjern, og lige det sidste. Swap. Bum. Færdig. Det er lige sådan en lille special, sådan en lille smalt lidt, der er godt lige til motorcyklen. Det er altid godt lige at have. Så nu er dækket på, og så skal der sådan set bare luft i. Og så skal dækket på igen. Så skal det i princippet afbalanceres. Det kunne jeg også godt gøre. Jeg har sådan et afbalanceringssystem til, når jeg afbalancerer motorcykler. Men det passer så ikke lige på det her bilfelt her. Nu prøver jeg lige at se, hvor meget det ryster, når jeg kører med den. Og så har min storebror et autoværksted, MH Auto, lidt uden for Hjørring i Nordjylland. Så næste gang jeg kommer op til ham, så kan jeg sikkert lige få ham til lige at afbalancere den. Men det der lige var, det var, at jeg stod her søndag, og egentlig der var ingen værksted, der lige kunne gøre det, så ja, så kan du bare gøre det selv. Hej hej.